Maybe. Let you hear you today. Evil. I like him, let me. No, I didn't hear you. Some swamp thing. No, he's not worth the daddy. Thank you.
meter. Hold til venstre for at fortsætte af sekundær indsving 233. Well.
vandet ikke ud i. Jo, men han skal stadigvæk, fordi hvis jeg bare hiver det, kommer ned i ja. Det grøft, det, så, fordi jeg holder for langt.
Frederiksberg, byggesvæg 33.
Thank you.
meter af primær byggefri 33.
tager i Jørvik. Mod sydøst er Fagernesvejen, primær fylkesvej 33 mod Prægtingvejen. Hvad skal Anne give? Det kan godt være, at du kunne hjælpe. Thank you.
500 meter. Fortsæt lige ud. Det er lidt dumt at tage i Tesla, så man kan have dem her. Hvorfor det? Hvorfor? Det gør de da, hvis de kommer af ja, med de andre. Så det kan der vibe så meget. Ja, ja, ja. 12,7. Skal du slukke den der? Ja.